velkommen til den her video. I dag er det anden dag i vores musicalforløb. Så kom med os! Think I can fly. Think I can fly when I'm with you. My arms are wide. Regner I med, at vi er færdige her, hvis vi skal sige? Ja, det regner vi med. Gerne her til eftermiddag. Har det været sjovt at være på det her værksted indtil videre? Ja, det har faktisk været meget spændende at være her. Sådan en lav scene. Catching fire as the wind blows. I know that I'm rich enough for pride. I see a billion dollars in your eyes. Even if we're strangers till we die. I wanna run away. Synes du, det er nogle fede danse, I laver? Ja. Hvorfor? Fordi de er sådan ret anderledes, men ja, de er sjove. Hvad for en af de dansene er din yndlingsdans? Den første. Og hvad hedder den? Det kan jeg ikke huske. Ja, okay.